Vi har nu fået vores maskine til at udføre kode sekventielt, og vi har også ved hjælp af if-else fået den til at tage beslutninger for os. Nu skal vi se lidt på, hvordan vi kan få den til at udføre kode indtil en betingelse er opfyldt. Det er det, vi med et fint ord kalder for iteration, eller lidt mere populært, lykker. I C-sharp anvender vi en while-konstruktion, hvor vi skriver while, og så har vi en betingelse i parentes, altså en logisk betingelse, tal større end eller andet. Og derefter udfører vi så en kodeblok. Det betyder, at hvis betingelsen ikke er opfyldt, bliver kodeblokken udført. Hvis betingelsen er opfyldt, så springer vi videre forbi kodeblokken. Den konstruktion findes også i en variant, hvor vi starter med at skrive do, og så har vi kodeblokken, og så har vi først tjekket på betingelsen til sidst. Det betyder i praksis, at vi er altid sikre på at få koden udført i hvert fald mindst én gang, inden vi laver tjekket. Og det kan være hensigtsmæssigt i nogle sammenhænge. Vi prøver at gå over og lave et lille testprogram. Vi laver et nyt projekt i Visual Studio, konsolapplikation. Og starter med at erklære en variabel af typen int, som vi kalder bare for tal, som er, og vi initialiserer den med et 0, sådan der. Så laver vi vores while konstruktion, while betingelse, og så start kodeblok. Kodeblok, og vi skal lige huske at have en console read for at pause programmet her. Sådan her. Som betingelse, der kunne vi jo prøve at tjekke på det tal og sige, at så længe det tal det er mindre end 10, så vil vi have følgende kode udført. Og det kunne jo eventuelt være en udskrift til skærmen. Og det vi skriver ud direkte, det er bare værdien af tallet. Så kan vi følge lidt med i, hvad der sker med det. Sådan der. Vi prøver lige at udføre det her program og se, hvad der sker. Vup. Og det er jo den fare, der er ved at bruge en lykke. Det er, at når vi får lavet en uendelig lykke, så vil den bare stå og køre derudad til tid og evighed. Og det skyldes jo, at vi laver et test på vores tal, skriver ud, går op og laver tjekket igen. Men vi gør ikke noget ved tal. Så tal vil jo altid bare være 0, og derfor også altid mindre end 10, og derfor vil det være en uendelig lykke. Så vi kvæler lige den her og gør det, at vi gør noget ved vores variabel. Og vi kunne jo eventuelt sige, at tal er lige med tal plus 1. Og dermed vil vi så opnå, at hver gang vi kører lykken igennem, vil vi tælle op med 1. Og på et tidspunkt, så skulle den jo gerne blive større end 10, og dermed stop. Vi prøver at se, hvad der sker ved og afvikle programmet. Og vi kan se, at den tæller fra 0 til 9, i det vi har sat tal til at være mindre end 10. Så programmet går altså ind og laver et tjek på den her logiske udtryk, udfører koden, går op og laver tjekket igen, og først i det øjeblik, at betingelsen er opfyldt, hopper den videre og afslutter programmet, eller hvad den nu skal i gang med. Vi kunne prøve at lave den med en do-while. Vi flytter selve det logiske udtryk ned under kodeblokken, sådan der, og så skriver vi do her. Se, hvad der så sker. Og
huske at afslutte hernede. Sådan der. Og prøve at afvikle programmet. Vi ser, at vi får fuldstændig det samme resultat ud af det. Hvis jeg nu lige havde ændret værdien af den her og tildelt den 12. Det vil sige, at i det øjeblik, at den laver tjekket hernede, så er tallet i hvert fald større end 12. Men vi skulle så gerne have koden skrevet ud en enkelt gang i hvert fald. Sådan der, og det får vi også. Vi vil nu prøve at bede brugeren om at indtaste et tal, og det skal brugeren blive ved med at gøre, så længe det tal, der blev indtastet, er mindre end mindre end 10. Så vi sætter et kode ind her i vores while-blok, hvor vi beder brugeren om at indtaste et tal, smide tal over i tal, og det vil den jo så blive ved med at tjekke på det her tal, indtil at vi indtaster et tal, som er større end 10, eller 10 eller derovre. Hvis det er tilfældet, så springer koden jo videre, eller programmet videre, og vi vil så gerne have en anden udskrift. Det skulle så ikke lige være den der. Så vi finder lige en. Anden kode her. Sådan der. Console write line. Du har indtastet et tal større end 9, vil vi gerne have skrevet ud som. Vi prøver at teste programmet. Vi bliver bedt om at taste tal ind. 4 er mindre end 10. Taster et nyt tal ind. 6 er mindre end 10. Prøver at taste et tal ind, som er større end 10. Og vupsi, vi får den ønskede udskrift. Sådan. Så. Vi kan sige, sammen med sekvens og if-else er her og while, så har vi faktisk de programstrukturer, som skal til for at konstruere nogle interessante programmer. Men vær som sagt lige varsom med while, eller med lykkerne i det hele taget, fordi man kan nemt komme til at ende i en uendelig lykke, hvis man ikke lige er helt ops på sit, eller den værdi, man tjekker på. Så husk lige det.